Og YouTube, det er Anders her. Jeg har Emmerring og Black Puma med. Mm. A.k.a. Kian. Ja. Ja. A.K.A. Nemlig. Og på Minecraft hedder jeg Anders Strand 22. Hvornår starter vi? Vi skal spille Hunger Game. Jeg tror, min lyd er okay. Det håber jeg i hvert fald. Og IP'en, den kommer i beskrivelsen. Nemlig. Hva? Og jeg er tåbelig noob til Movie Maker. Og, Ja, så og vi- Hunger Games. Ja, Hvis det er, så må I godt skrive jeres Skype-navn ned i kommentarerne, hvis I vil hjælpe. 13 sekunder. Det er sjovt, de har lavet det med levels. Ja, det er meget fedt. Ja. Yes. 3 sekunder, 2. Nej, jeg kan ikke tage en kist. Har I fået noget? Jonas, lige her, ja, jeg har fået en enderpille og noget armor. Jeg løber hen mod toget. Ja, det gør jeg også. Der er en masse Hvad for noobs tog? der. Der er noget Kian, her. du fik en hjelm. Jeg er sikker på. Det var der ikke. Der var en Hvad for kugle. et tog? Hvad for et tog? Yes, jeg ved, hvor I er henne nu. Nå, det er et kæmpe tog. Men vi skal kunne finde hinanden. Fordi at vi er altid sådan mega noobs, så bliver væk fra hinanden, mig og Anders. Især mig. Oh my. Især Anders. Ja, især Det er Anders. sådan, Han hver er... gang vi spiller Ej, der er en bag dig. Vanille Der er en eller bag et mig. eller andet, Der er en så bag mig. Der er en bag dig. Ej, jeg dør. Jeg døde. nederen. Jeg Kom igen. flygter. Jeg er også ved at dø. Der er sådan en tart, der prøver at nakke mig. Jeg er spectator Black, så... Jeg går bare en anden vej. Jeg kan se Black. Hej. Jeg hjælper dig med at finde chests. Okay, hvor Ja, er der det? er en chest lige her dernede, ja. Lige dernede. Lige nede i bakken. Lige nede i bakken. Lige nede i bakken. Sådan der. Nej. Og så kig op. Den anden vej. Ja. Jeg kan godt se den, jeg kan se den. Og der er en oppe på togbanen. Ham skal du nok lige blive lidt væk fra. Det var ham, der dræbte mig. Jeg har råd til jernsvær nu. Men for en bakke. Jamen, Den det var midt den, i vandet? det var den der, jeg fandt. Det var den, jeg kunne se. Nej, op på togskinnet, der er en, der løber. Han løber ind mod midten nu. Ja, jeg skal Jeg kan ikke se langt. ham. Han har næsten fuld læderarme. Jeg Så må han være læderbøsse. Der er en oppe, deroppe på stationen. Station? Hvilken station? Oh shit. Der han kommer der. Der er en dernede ved træet, hvis der. Jeg er på toget nu. Der er ikke nogen noobs med. Hop ned af broen nu. Hvilken vej? Hvilken vej? Nej, han er lige bag dig. Bare løber så til den ene side nu. Hvilket så til højre? Bare til Jeg en dør. anden. Nå, okay. Jeg er død. Det er kun Anders, der er tilbage. Okay. Vi er spectator. Han har ikke noget armor eller noget. Jeg har en vandmelon. Ja, oh my god. Det er bare mega nice. Hej Black. Anders, inde i det der rum tilbage, der er en chest op på et af de der hylder. En af de der hylder. Hvad mindre den er lidt tøj. Den var der i hvert fald sidste spillet med det. Hen. Nej, den anden vej. Den her. Inde i den røde vogn. Okay, så går det ind. Og så nummer 2 hytte. Eller værelse, eller hvad det er. Ja, eller hvad det nu er. Ja, Og så skal du bare så skal du kigge op. Tak. Så det næste der... Jeg kan ikke komme det ind. Kan du lige åbne døren? Så jeg lige kan komme det ind. Der er ikke noget. Jeg tror bare, hvis du kan huske sidst, Ja, der er sidst der var der en chest nede ved jeg har vandet. fået en ho. Ja, der er en chest, tror jeg. Ja, du skal til højre. Ja, den vej. Ja, der er Og så skal du smadre det blad. Det blad herovre. I væggen. En diamond skull. Spørger det du fandt op? jeg også. Det var der også sidst, vi spillede. Jeg tror bare, du kan svømme under broen, kan du ikke? Jo, det tager bare lang tid.
Ja, det gør det. Men... Og der er mange players tilbage stadigvæk. Anders, har der- du sat din, brightness op, fordi der er ret mørkt inde i den her. grotte. Det er jeg ikke sikker på. Jo, det har jeg. Okay. Fordi der er en kiste i den her grotte også. Ja, jeg har fundet den. Var lidt en... Yes. Ja, og så er også nemlig en længere nede. Kan I høre, der er nogen, der banker? Ja. Ja. I modsatte side. Ja. Ej, der er Og nogen, der min har far, der taget vil lave et eller andet. Men det. Er Annika? lækker. Der er en herude i vandet. Der er en ude i vandet. Han har... Det ser ikke ud til, han har sådan... God ting. Han har kun diamond boots. Der er en chest her, jeg er i gang med at tage. Okay, der kommer en ned fra... Han kommer lige ned i grotten nu. Han kommer Okay, ned i vandet der. han har ikke noget armor. Han har Jo, taget det meget har han. skade, tror jeg. Pas på, Anders. Han har masser af snebolde. Det er fordi, han har sådan en... den der butter der. Lol. Så kan man skyde, og den har knockback på sig. Okay, han sidder fast i det der tråd der. Og ja, hvor mange har han lige? Det er sådan en... Den kan skyde uendeligt. Det er en butterslipper. Fordi det er Sky server. Og han er nogle gange online, så det er rimelig nice. Jeg har bare ikke Ja, set ham. Skyders Minecraft. Hvem er det? Ja, Jeg ved okay, ikke, hvem det er. han er bare en kendt YouTuber. Nå, Han okay. spiller Minecraft, så nogle minigames og sådan noget. Hvor mange liv har du tilbage, Anders? Fuld. Ej, Okay. hvorfor er det irriterende, mand? En body slapper. Hvad? Body slapper. Okay, der kommer skade. en anden ud til ham nu. Kan du se ham? Du burde Ja, ikke kunne dø af den. Han kommer lige bag dig. Men Ham kan du nok bagefter. Og der er også en anden op på skibet. nu dør han. Så Ja, der er også en anden op på skibet. Lol. Nå, okay, jeg troede lige, han fløj. Jeg så ikke lige det der cobweb. Ja, kom der kom han. bag dig. Det skulle da bedre, vi tog til at nakke ham i sneboldene. Ja, prøv at se, om I kan arbejde sammen på en eller anden måde. Ej, hvor er det irriterende. Jeg nakker bare ham der. Skeleton man. Nå, Anders, det kunne være fedt, hvis du kunne bruge din makro med den der. Men ja. Fik jeg ham? Nej, han Nej. er stadig deroppe. Han er oppe. Men Anders, på det der store bjerg, hvis du kan huske det, ikke også? Ja, Ude, det der du lige har svømmet ved. Kan du huske, der var chests deroppe? ja. Ja, du kan måske se, om du kan komme derop. Slå ham, skynd dig, slå ham. Nej, vi skal have ham der body slapperen op. Ej, Jamen, jeg han er nakker ham helt, sgu godt. han er helt herovre, Anders. Og så tager hans ting. Han er helt over ved et bjerg nede i en grotte. Han kan mappe uden noget, åbenbart. Åh, jeg har også sådan en. Nice. Jeg bruger makro. Lille. Åh, shit. Det vil jeg lige se. Har du også lige fået sådan en? Ja. Det er en guldbar. Herinde, han er herinde ved skibet. Lille. Prøv at se. Lol. Anders, Der han kommer kommer ud. bare så Han kommer. stråle. Han kommer fra det bjerg, hvor er du henne? Du er over på Nej, det der. Ja, Han går op ad bjerget nu. han er over på det der bjerg. Ej, jeg laggede. Nederen. Ej, hvor nederen. Ej. Røg du ud? Nej. Nå, okay, det var godt. Sådan. Ej, lad nu være. Hej, Black. Hej, Black. Hej, Black. Nå, kan du se mig? Kan du ikke se mig? Nej. Jeg er lige her foran dig. Jeg kan ikke se Kan I dig. se, at jeg skider ud med hvide stråler? Fuck, det ser sygt ud. Men du Okay, der er skal... 7 players tilbage. Kan du se mig nu, Black? Anders, du skal op. Du skal bare op. Hvis du kan. Oh, Det shit. ser så vildt ud. Det ligner sådan en brændslukker. Han skyder bare sådan almindeligt, så kommer Anders bare. Makro! Den kaster 10 hvert nanosekund eller sådan noget. Sygt. I ansigtet. Yes. Lol. Han teleporter. Fra det ene sted til det andet. Hvorhenne? Lol. Han teleportede fra det bjerg, Anders er på, og så over på sådan en spidsbjerg.
Hvad må det er, han har? Der er Han en har chest. en enderpearl, tror jeg. Ja, han har enderpearls. Det er derfor. Nå. Åh. Mm. Emma Ring, vi filmer. Ja, hvad så? Du synger Ja, hele så- tiden. ja. Det er for pinligt. Ja, hvad så? Jeg er da ligeglad. YOLO for the win, oh my god. Så bliver du verdenskendt med din sangstemme. Yes, jeg melder mig til X-Factor. Jeg glæder mig. Der kommer ved, hvor- X-Factor i morgen. Jeg tror, han har chestfinder, siden han ved, hvor alle chestesne er. Der er alle hacker på alle server snart, synes jeg. Så han går kraftet med direkte efter den chest. Det der nede med den her PvP, eller den Jeg her tror ikke, han server her, er... det er, at man mister liv til sidste banen. Det er rigtig irriterende. Ja, så har man kun 4-5 liv. 5 liv. Har du gjort det nu, Anders? Er Ja. der... Okay. Finder, han går direkte efter chestesne. Anders, der er en lige bag dig. Prøv at skyde snibbold efter ham. Er han nede på Der er jorden? han på det der gamle... Det der andet bjerg, du er på. Det der Og han lidt har flade. diamond. Er det ikke diamond boots? han Det var har? enchanted diamond boots. Eller er de bare farvet? Nej, Enchanted. det er diamond. Knock ham. Jeg er Tag de rigtig tørre nu. lækker. Tag de tør nu. Jeg har overhovedet ikke ramt ham en eneste gang. Lol. Pas på med at tage fall damage. Åh, shit. Det ser mega sjovt ud, mand. Det er lækker bare her meget. Kom så, Anders. Boost. Og så Anders, sådan der. Nice. Altså, jeg vil sige, at han klarer det rimelig Nu godt. tag de der boots på der. Ja, I får uden armor, ja. Når I kommer til deathmatch-tingen, så... Først flygter jeg, mand. Der er kister her. En Det er- brystplade. Der er også en, Der er også en inde i den der farm der. Fuck, der er mange ting. det er en hest, der må ringe. Jamen, der er også en anden. Lige ved siden af hesten. Okay. Men Anders, Og en ned i marken. Også en Anders, ned der er i en marken. op på bakken her. Der er en chest op på bakken. Og tilbage, så er der også en hen i den der farm der. Var der ikke en hjelm? Det ved jeg ikke. Skynd dig, som du kan få chesten her. Er der noget i? Nej. Og så hen i den der farm der er to. Der er en ned i farmen, og så en derhen. En chest nede i farmen. Lige dernede under der nu. Der. Du skal bare gå til venstre. Ja, Lige ud, den er- lige ud. Nej, tilbage. Der, lige under dig der. Det Cirka. her. Nej, Anders. Ja. Og så er der også en lige udenfor Ja, farmen. lige udenfor. Hey, jeg skal da have sådan en... Hvor der... Jo, det er der en sadel. Og så vil jeg Skal tage du- min hest i snor. Jeg har... Hvis du har en høbler. Det har jeg. Det er godt. Er der ikke nogen mennesker her? Fuck, der er mange chests. Ja, jeg tror, det er nogen, der er blevet dræbt. Jeg tror, i det er chests. nogen, der... Ja, det tror jeg også. Jeg har 2 Og så er der bodies. også en, så er der også en lige indenfor. Og så nu er der deathmatch. Løb, Anders. Hvis det Ah, er. der er en, der ikke har nogen ting. Hvor er Anders henne? Han løber herud. Godt, Anders. Heller jeg løber væk, og så Bare stå her. Nej, bare stå og kaste en snibbold efter dem. Jeg croucher. Så kan de ikke se mig. Så klammer min body slapper. Okay, Jeg der tror er, ikke- der er tre. Jeg tjekker lige de andre skier. Om de har sådan godt gear. Der er en, der har fuld... Okay, de kæmper nu. De der to, der er tilbage. Så skal du bare klare dem. Der er en med Hvor- diamond sword, og så er der en med diamond Nej. sword. Okay, Lol! Hvordan kunne han ikke... skynd dig nu, Anders. Hvor er Nej, han kom henne? kunne han ikke Han er vinde? hernede i tingen. Han har et diamond sword. Pas på. Men det er den eneste vej, du kan vinde. Det er med det. Løber, jeg løber. Nej, Emma ikke, fordi man tager ikke skade af snebolde. Det er kun hans armor. Ja, det ved jeg godt. Pas på, Anders, bare brug den der bold. Nå, okay. Lige meget. Desværre YouTube. Var det alt for denne gang? Ja. Vi ses. Vi lægger nok en anden video ud også. Ja. Kan I hygge jer derude? Vi ses. Hej.